Yes. Her forleden dag, der gik min cykel i stykker. Og det var jeg lidt træt af, fordi at min cykel, den er ret afhængig af. Den bruger jeg til at komme fra A til B hele tiden. Men den gik i stykker, så jeg ikke kunne bruge den. Det betød, at jeg var nødt til at tage bussen. Og det er sådan, at i busserne i København, og sikkert også her, der ligger sådan en stak Metro Express, i hvert fald hvis man tager bussen om morgenen. Og om fredagen, tror jeg det er, hver fredag, så er der rundt om Metro Express-avisen, så er der sådan en lille ekstra avis med verdens bedste nyheder. Verdens bedste nyheder, intet mindre simpelthen. Det er store ord. Og verdens bedste nyheder, det er så åbenbart det, som Danida og FN og nogle forskellige andre organisationer synes er verdens bedste nyheder. Det er for eksempel sådan noget med, at der er flere børn, der går i skole, at der er mere rent vand til folk, og så videre, og så videre. Og det er jo virkelig gode nyheder. Det er det. Det er bare kun verdens næstbedste nyheder. Det er ikke verdens bedste nyheder. Det vi skal være sammen om i dag, det er, at vi er sendt med gode ord. Det er den overskrift, jeg sådan har fået. Man kan også sige, at vi er sendt med verdens bedste nyheder. Ja. Yeah. Når jeg siger os, så er det os, der kender Jesus. Og grunden til, at jeg nævner det, det er fordi, at det kan jo være, at der sidder nogen og lytter til det her, som tænker, jeg ved faktisk ikke, om jeg kender Jesus. Hvis det er tilfældet, så vil jeg sige, at så er der stadig noget til dig i dag. Der er stadig noget, Gud gerne vil sige til dig. Ja. Så det giver stadig mening at høre efter. Jeg kunne godt tænke mig, selvom der allerede er blevet bedt, også lige at bede, inden jeg skal læse den tekst, vi tager udgangspunkt i i dag. Kære far, tak fordi at du har verdens bedste nyheder til os. Og tak fordi du sender os ud med dem. Tak fordi du sender os med gode ord. Jeg vil gerne bede om, at du må give os frimodighed til at vidne om de gode ord, du har givet os. Jeg vil gerne bede om, at du må fjerne alt det, der kan tage koncentrationen fra os og så videre, og hjælpe os til bare at lytte til, hvad du vil sige til hver enkelt os nu. Amen. Jeg kunne godt tænke mig, at vi rejser os op og læser den her tekst i respekt for Guds ord. Og det er de første 9 vers af Johannes evangeliet. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begyndelsen hos Gud. Alt blev til ved ham, og uden ham blev intet til af det, som er. I ham var liv, og livet var menneskers lys. Og lyset skinner i mørket, og mørket greb det ikke. Der kom et menneske, udsendt af Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for at aflægge vidnesbyrd. Han skulle vidne om lyset. For at alle skulle komme til tro ved ham. Selv var han ikke lyset, men han skulle vidne om lyset. Lyset, det sande lys, som oplyser et hvert menneske, var ved at komme til verden. Amen. I den her tekst, som vi sådan skal tage afsæt i, der hører vi om nogle forskellige ting, og vi hører særligt om 2 personer. Først og fremmest så hører vi om ham, der bliver kaldt for ordet, ham, der bliver kaldt for lyset. Det er Jesus, og han er tekstens hovedperson. Men det er faktisk ikke ham, vi skal sådan fokusere på lige nu. Det skal vi selvfølgelig, men vi skal dykke ned i den anden person her, og hvad hans opgave er. Fordi vi hører også om et menneske, og han hedder Johannes. Og Johannes, han er egentlig en biperson i den her tekst.
men der bliver sagt noget om en opgave, Johannes har fået. Og når vi skal dykke lidt ned i det, så er det fordi, at den opgave, Johannes har fået, den faktisk på mange måder minder om den opgave, alle kristne har. Johannes, han får den opgave, at han skal vidne om lyset. Han skal vidne om Jesus. Selv var han ikke lyset, men han skulle vidne om det. For at alle skulle komme til tro. Og det her, det er grundlæggende den samme opgave, som alle kristne har. At vidne om lyset, for at mennesker skal komme til tro. Johannes, han havde fået en særlig opgave. Han skulle være profet, og han skulle døbe folk til en omvendelsesdåb, en forberedelsesdåb til Jesus. Men grundlæggende var hans opgave faktisk ikke anderledes end vores. Han skulle vidne om lyset, for at folk kom til tro på Jesus. Jeg kunne godt tænke mig, at vi bider mærke i Guds ambitionsniveau i den her tekst. Det synes jeg faktisk er ret vildt, det der står. Vi kan læse, at Johannes han skulle vidne om lyset, for at alle skulle komme til tro. Alle. Det er rimelig mange. Det er et ret højt ambitionsniveau, Gud har. Gud ønsker, at alle mennesker skal komme til tro. Alle mennesker skal frelses. Det kan vi læse i 1. Timotheus brev. Han vil, at alle mennesker skal frelses. Bibelen er også tydelig om, at det ikke er alle mennesker, der bliver frelst. Men Gud vil, at det skal ske for alle. Det er Guds ønske, det er Guds ambition. Og når Gud er ambitiøs på det her punkt, så tror jeg faktisk også, at vi skal være det. Det må også være vores mål, at alle mennesker kommer til tro på Jesus. Men kan man ikke blive lidt forpustet over at have så høje ambitioner? Bare en lille smule. Og kan jeg som enkeltperson overhovedet gøre en forskel i det store perspektiv, at alle skal frelses? Det synes jeg er udfordrende. Og det tror jeg ikke er den eneste, der synes. Jeg kunne godt tænke mig, at vi sådan i dag skal tage en tur rundt i Bibelen og se lidt på, hvad det vil sige at være sendt med gode ord. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi skal se lidt på nogle af de steder i Bibelen, som har været med til at opmuntre mig til ikke at bare droppe det her helt, fordi det er for ambitiøst. Fordi vi er sendt med verdens bedste nyheder. Og det giver mening at gå ud med de nyheder. Selvom at det kan virke overvældende og som en stor opgave. Først så skal vi se lidt på, hvad de gode ord er. Hvad er det for nogle verdens bedste nyheder, vi er sendt ud med? Og så skal vi bagefter se på nogle steder, som jeg synes har været opmuntrende i forhold til det at være sendt. Men først, hvad er de gode ord? Hvis vi igen prøver at tage udgangspunkt i den tekst, vi har læst her, så er de gode nyheder, at Jesus han kom til verden som verdens lys. Det er sådan set en slags juleevangelium, det der står her. Det er det, Johannes evangeliet starter med. De gode nyheder, det er, at Jesus han kommer til verden. Og de gode nyheder er, at Jesus han kom ikke bare til verden for at vise, hvor sej han er, for at vise, at han kunne noget med vand til vin og så videre. Han gjorde det for at løse et problem. Han gjorde det for at nå alle de mennesker, som lever i mørket. Og det er alle mennesker, der i udgangspunkt gjorde det. Det gjorde han helt konkret ved at blive menneske, og ved at dø og opstå for 2000 år siden cirka, i det, der hedder Israel i dag. Han kom for at løse det problem, som har skilt mennesker fra Gud, helt fra syndefaldet, helt fra den første synd blev begået
i Edens have. Det her problem, det er menneskets oprør mod Gud. At mennesket vender Gud ryggen og lever i mørket og ikke vil Gud, men vil oprøret mod ham. Det er det, vi med andre ord kalder synd. Og det her, det var et uløseligt problem. I hvert fald uløseligt for mennesker, for det passer ikke helt, at det var uløseligt. Der var en, der kunne løse det. Og det er Gud. Grunden til, at det var uløseligt for mennesker, det er for det første, fordi vi ikke kan komme ud af mørket selv. Vi kan ikke stoppe med at være syndige selv. Vi kan ikke selv stoppe vores oprør mod Gud. Og selv hvis vi kunne, så ville vi slet ikke. De gode nyheder er, at Jesus han både kunne og ville, og han gjorde det. Jesus kunne og ville det anderledes. Og ingen pris var for høj for ham til at løse det her problem. Han var villig ikke bare til at dø på korset og lide en enkelt dag. Det der skete med Jesus, da han hang på korset, det var, at han blev ramt af hele Guds dom over hele verdens synd. Det er ret meget, og jeg tror slet ikke, vi forstår, hvor omfattende det, der ramte Jesus, var. Han gjorde det, fordi han elsker os. Han gjorde det for at stifte fred mellem mennesker og Gud. Sådan, så der ikke længere skulle være afstand og ufred, men i stedet være fred. Det er det, man med et måske lidt støvet ord kalder forsoning. At Jesus han stiftede fred mellem Gud og mennesker. Vi hverken kunne eller ville selv, men Jesus gjorde det. Han løste problemet. Og fordi at Jesus gjorde det, så betyder det, at der er adgang for alle, som tager imod ham. Alle, som hører de gode nyheder og tænker, det er for mig. Det vil jeg gerne være en del af i den virkelighed. Og det budskab, det skal jo bringes videre, så folk kan høre det, så folk kan høre de gode nyheder. Så folk kan finde ud af, at det gjorde Jesus faktisk for mig. Det er verdens bedste nyheder, og det er dem, vi sender ud med. Sendt med gode ord. Der er faktisk et lag mere i de her gode ord, vi er sendt med. Ikke alene så er de gode ord nemlig budskabet om, hvad Jesus gjorde. De gode ord, de er også Jesus selv. I den tekst her fra Johannes evangeliet, så bliver Jesus kaldt for ordet. Ordet er en person. Det vil sige, at når vi læser i Bibelen, så møder vi Jesus. Jesus er til stede i sit ord. Der er overensstemmelse mellem den her bog, som måske kan virke gammel og støvet, og så den person, som ofrede sig selv, fordi han elsker os. Og det vil sige, at når vi er sendt med gode ord, når vi er sendt ud med evangeliet, så går vi faktisk ikke alene. Så er vi sendt med Jesus, og rækker Jesus til dem, vi fortæller om de gode nyheder, om verdens bedste nyheder. Ja. Vi er sendt med gode ord. Men nu kommer vi så ligesom til, nu synes jeg ikke, vi kan undvige problemerne længere. For det er svært, det er bøvlet, det er udfordrende det her. Det kan godt være, at det lyder simpelt, at vi har verdens bedste budskab, og det skal vi bare ud og fortælle alle mulige andre. Men af en eller anden grund, så oplever man ikke altid det som nemt. Jeg synes godt, det kan være svært. Hvad nu, hvis folk ikke vil lytte? Eller hvorfor synes jeg ikke, at de her oplagte muligheder til at fortælle de gode nyheder, hvorfor synes jeg ikke rigtig, de opstår?
Hvad nu hvis man har bedt om en anledning til at fortælle om Jesus, og så synes man ikke rigtig, at anledningen opstår? Hvorfor nu det? Og hvis anledningen så ikke opstår, hvorfor er det så svært? Hvorfor ligger det ikke lige til højre benet? Man kan komme på rigtig mange bekymringer, rigtig mange ting, man synes er svært at udfordre i det her. Hvad nu hvis jeg ikke kan formulere mig rigtigt, sådan så folk forstår, det er relevant for dem? Nu kunne jeg godt tænke mig, at vi sådan skal lidt rundt i Bibelen. Lidt på bibelsafari. Safari, det betyder tur. Så vi skal være på tur rundt i Bibelen. Og se lidt på nogle af de steder, som jeg ligesom har fundet opmuntrende i den forbindelse her. Det første sted, jeg godt kunne tænke mig, at vi skal dykke ned, det er i det gamle testamente. Der er 2 steder i det gamle testamente, vi skal se på. Og det første sted, det handler om Moses. Der hvor Moses han bliver kaldet af Gud til en opgave. Det er sådan, at de personer, jeg sådan vil tage frem, det er nogen, der er kaldet til specifikke opgaver. Men igen, så er der et fællestræk, fordi uanset om Gud kalder til en specifik opgave, eller der er tale om sådan det almene kald til alle kristne om at fortælle det gode budskab videre, så er der nogle fællestræk. Så er der noget, man kan klynge sig til. Og det er det, jeg godt kunne tænke mig at fremhæve med de her eksempler. Først Moses. Moses, han bliver kaldet på et tidspunkt af Gud til at føre israelitterne ud af Egypten, hvor de har været slaver. Og vi skal ikke læse hele teksten, fordi den er sindssygt lang. Og ved I, hvorfor den er sindssygt lang? Mange indvendinger. Han har rigtig mange indvendinger. Moses, han brokker sig simpelthen i 2 kapitler. Han bruger 2 kapitler på at sige, ikke mig. Lad være mig selv mig. Han brokker sig. Og et eller andet sted, så kan jeg faktisk godt forstå, at Moses brokker sig. Og at han er bekymret, og at han har indvendinger. Fordi den opgave, Moses bliver sendt ud på, den virker jo fuldstændig halsbrækkende. Han skal tilbage til et land, han er flygtet fra, fordi han har slået en mand ihjel. Og så skal han så gå op der og sige til kongen, til farao, du skal lade mit folk gå. Det er lidt af en opgave. Jeg forstår godt, at han er bange. Men alligevel så har Moses misforstået det, og det er det, vi skal se på. Han brokker sig. Hvem er jeg, at jeg skulle gå til farao og føre israelitterne ud af Egypten? Og så siger Gud, jeg vil være med dig. Men det er åbenbart ikke nok for Moses. Han bliver ved. 1,5 kapitel nu. Og efter sådan en række indvendinger, så når vi til, at Moses han siger, jamen jeg har ikke ordet i min magt. Jeg er dårlig til at udtrykke mig i ord. Og så svarer Gud, og det synes jeg er ret sejt, det Gud svarer til ham her. Hvem gav mennesket en mund? Hvem gør stum eller døv, sen eller blind? Er det ikke mig, Herren? Gå nu, jeg vil være din mund og fortælle dig, hvad du skal sige. Pointen her er ikke, at Moses er dum, eller at Moses er en kylling. Det kan man måske godt argumentere for, men så tror jeg, at vi er mange, der er kyllinger. Det, der er pointen her, det er, at Moses han har et helt skævt fokus, da han får den her opgave. Moses tror, at han selv skal give ordene vægt. At det er ham, der ligesom skal være autoriteten og sige, fordi jeg siger sådan her, så skal det ske sådan. Men Moses han kigger det helt forkerte sted hen. Det er slet ikke ham, der skal give ordene vægt. Gud vil selv tale. Gud vil være hans mund. Ordene kommer fra Gud. Derfor har de vægt. Det er ikke fordi det er Moses, der udtaler dem. Og jeg tror, at det Moses han kæmper med her, det er egentlig en ret almindelig udfordring. At vi meget nemt kommer til at stirre os blind på vores egne evner.
Og måske især på vores egen mangel på evner, og på de ting, vi synes, vi har svært ved. Og så glemmer vi, at det ikke er os, der skal give ordene vægt. Men Guds ord har vægt i sig selv, fordi det er Guds ord. Det næste eksempel, jeg gerne vil hive frem, det er Jeremias. Og det er langt hen ad vejen det samme, der gør sig gældende med ham. Han bliver også sat i en svær opgave, hvor Gud sender ham med et budskab. Og det er virkelig en svær opgave, Jeremias får. Igen kan man egentlig godt forstå, at han brokker sig. Det han får at vide, det er, at han skal forkynde et upopulært budskab til et folk, der ikke vil høre. Og Jeremias han indvender, ak, Gud Herre, jeg er ung, jeg forstår ikke at tale. Og det Gud så ligesom siger til Jeremias, det er grundlæggende det samme, som han siger til Moses. At du fokuserer simpelthen for meget på dine egne kvalifikationer. Det er ikke dig, der skal gøre forskellen. Det er ikke dig, der skal give ordene vægt. Gud siger til ham, du skal ikke frygte dem, for jeg er med dig og frelser dig. Og lidt længere nede i teksten, så siger han, nu lægger jeg mine ord i din mund. Se, nu giver jeg dig myndighed. Igen, så kommer autoriteten fra Gud, og Guds ord har vægt i sig selv. Det er ikke Jeremias, der skal give ordene vægt. Netop den her beretning om Jeremias' kaldelse, Gud der sender Jeremias, den har jeg hentet meget trøst i. Det har jeg blandt andet fordi, at jeg i en ret ung alder for et par år siden blev ansat i Hvidovre Frimenighed, hvor jeg kommer. Noget af det, jeg blev ansat til, det var at prædike hver tredje søndag. Jeg var 22 år gammel og havde godt nok prøvet at holde en prædiken før. Og jeg havde lyst til opgaven og oplevede at være kaldet til det. Men alligevel, så var der den der frygt. Hvis jeg havde kigget på mig selv i hvert fald. Men jeg er jo ikke særlig gammel. Og jeg har egentlig altid sådan, som person ikke været typen, der kunne lide at stille sig op for en forsamling og tale. Jeg har altid været generet. Hvorfor i alverden skal jeg så stå i den opgave? Det kan jeg ikke forstå. Men igen, det var ikke mig, der skulle give ordene vægt. Det er Gud. Og hvis Gud har sagt, du skal være der, jeg sender dig derhen, så er det sådan, det er. Man kan nemt komme til at kigge for meget på sig selv, og på, hvad man synes, man ikke kan, i stedet for at se på, hvem det er, der sender en, og hvem det er, der giver ordene vægt. Og overveje, hvor meget det egentlig er, Gud kan. Han er almægtig, han kan alt. Det har været meget opmuntrende for mig at se, hvad Gud svarer, når de her indvendinger kommer. Man kan godt dykke ned i flere sådan opmuntrende perspektiver omkring det Gud, han siger til Moses og Jeremias. For eksempel, at Gud han tydeligt giver udtryk for, at han kender faktisk dem, han sender. Det er ikke bare sådan i blinde, han sender folk. Men jeg vil nøjes med sådan at lade det her stå, at det er Gud, der giver ordene vægt. Vi er sendt med gode ord. Ikke vores egne, men de ord, som har vægt, fordi det er Guds. Og det er sådan set den samme vægtfordeling, vi finder i teksten fra Johannes evangeliet. I begyndelsen var ordet. Ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Og så var der for øvrigt et menneske, som skulle vidne om det her ord. Det er ordet, der er det stærke. Det er fordi, det er Guds ord. Nu er jeg ved at være ved vejs ende i det, jeg godt kunne tænke mig at sige, men der er et bibelsted endnu, jeg gerne vil tage frem. Og jeg vil ikke sige sådan enormt meget om det, fordi at jeg kunne se på jeres program, at I har det på senere i efteråret. Men der er en enkelt pointe, jeg gerne vil hive frem fra Markus evangeliet kapitel 5. Situationen er den, at Jesus,
han har uddrevet en masse dæmoner af en mand, som rendte rundt og råbte og skreg og kunne ikke holdes tilbage af lænker og så videre, fordi han var besat. Og Gud befrier så den her mand fra dæmonerne, og meget naturligt kan man sige, så vil manden her gerne følge med Jesus. Han vil gerne med Jesus og hans disciple rundt de steder, hvor de går. Men Jesus har andre planer med ham. Jesus han siger til ham, gå hjem til dine egne og fortæl dem om alt det, Herren har gjort mod dig, og at han har forbarmet sig over dig. Den her mand, han er så vidt, jeg lige har kunne regne mig frem til, den første hedningemissionær, vi hører om i Det Nye Testamente. Han bliver sendt til en hedensk landsby, han kommer fra. Det jeg godt kunne tænke mig at fremhæve her, det er, at han er et genialt eksempel på et vidne. Vi får at vide om Johannes, at han skulle vidne om lyset. Vi er også sendt med gode ord, sendt som vidner med gode ord. Og hvad kendetegner et vidne? Et vidne, det er ikke en, der har hele forklaringen nødvendigvis. Et vidne er ikke en, der kan svare på alle spørgsmål. Et vidne er en, der kan fortælle, hvad vedkommende selv har hørt, selv har set, selv har oplevet. Og faktisk ikke nødvendigvis mere end det. Og den her mand, som så bliver sendt til sin hjemegn, han havde ikke nogen lang teologisk uddannelse. Han havde kun lige mødt Jesus. Han havde været sammen med Jesus i en time måske. Og så får han at vide, jamen du kan godt gå ud og være et vidne. Du skal bare fortælle, hvad Jesus har gjort for dig. Så simpelt er det faktisk. Sådan blev han sat til at vidne om lyset. Og gå med gode ord. Og når man læser i Det Nye Testamente, så bliver kristne kaldt vidner, der bliver sendt. Vi er vidner. Ikke nødvendigvis vidner, der skal kunne svare på alle spørgsmål, og som skal kunne en masse selv, og som skal være dygtige retorisk osv. For det er ikke os, der skal give ordene vægt. Men det vil også sige, at du, som kender Jesus, du der identificerer dig selv som kristen, så vil det jo også sige, at du er et vidne. Det er faktisk ikke noget, man vælger at være. Man er et vidne, hvis man er kristen. Og man er sendt. Mission, det er ikke sådan noget kun for dem, der tager til Afrika eller andre eksotiske steder. Mission, det er sådan set for alle kristne. Og Guds ambitionsniveau, det er højt. Det er rigtig højt. Han vil have, at alle mennesker skal lære Jesus at kende. Og så er vi tilbage ved det der, det lyder godt nok ambitiøst. Men hvis vi nu bare starter der, hvor vi er, som vidner, der er sendt med gode ord, og vidner, der ved, at det er ikke os, der skal give ordene vægt. Ordene har vægt, fordi det er Guds ord. Og hvis vi så bare starter der, hvor vi er simpelthen, på vores arbejdsplads, blandt vores naboer, vores venner, vores familie. Vi er jo forskellige mennesker, sat forskellige steder, med forskellige evner, forskellige personlighed, som gør, at der er forskellige mennesker, vi klinger godt med, og der er forskellige mennesker, vi møder på vores vej. Og det er dem, vi er sendt til med gode ord. Det er dem, vi er sendt til som vidner om verdens bedste nyheder. Jeg vil gerne slutte af med sådan at opfordre og opmuntre jer, hver især til at være bevidste om, at det ikke er jer, der skal give ordene vægt. Og I er sendt med gode ord, verdens bedste nyheder, som vidner, lige nøjagtigt der, hvor I er. Og når man så bliver ramt af den her frustration over, at man ikke synes, at det er en tung opgave, jeg synes ikke, at jeg kan bære den, osv.
Så fortæl det til ham, der har sendt jer. Det er da meget naturligt at snakke med ham om det. Ja, det var det, jeg havde tænkt mig at dele med jer nu. Ja, jeg slutter lige af med at bede. Jesus, tak fordi du gerne vil bruge os som dine vidner. Og tak fordi, at det ikke er os, der skal give ordene vægt. Tak fordi, at ordene har vægt i sig selv, fordi det er dine ord. Jeg vil gerne bede om, at du må give os frimodighed til at være vidner, der hvor vi er, og til at vidne om verdens bedste nyheder. Amen.